Okay, nice parking lot. Ja, det er her i den blå Mercedes, at problemet er. Ja, jeg kan godt se, der er lidt med farven sådan der faktisk. Nej, det er nu mere indeni. Okay, nå, så lad os prøve at gå ind i bilen her, ja, og lige se her. Det synes jeg, vi skulle. Jeg kører nu altså mest i taxa, vi gør så altså meget så der i London, du ved, vi tager en cab. Ikke? Ja, det er klart. Jeg plejer at sætte mig her, du ved, når jeg kører. Det er også dejligt med ledersæder. Alright. Det er altså inde i den bilen her, du siger, der ligesom er nogle mærkelige ting. Jamen altså, nogle gange, når jeg kører, så starter vinduesviskerne af sig selv, og radioen skifter automatisk. Oh my god! Starter også af sig selv. Nej! Jeg prøver altså lige at gå ind og mærke her efter en gang, om der skulle være noget her. Ikke? Ja. Er der noget her i dag? Ja! Er der noget ind i den bilen her? Det skal komme og hjemsøge den bil her. Oh, hello, sir! Ja! Det er ikke noget med mig! Nå, jeg har slet ikke kørekort! Ha! Nej, det er ikke noget med mig, det her! Det er så mærkeligt. Er det ham, der spørger? Nej, det er bare lige privat snak. Det var ikke andet end det. Jeg går altså lige, du ved godt, anden gang, det kan altså godt være lykkens gang med de her tingene her, ikke også? Ja, prøv lige at gå ind og høre en gang her, om der skulle være noget. Er der noget sådan her ghost i den bil her? Ja, der sidder sådan der ved trykke på alting, sådan der og hører musik her. Nu sidder der altså en dame der, lige der, sådan der. Nå, ja. Okay. Hvad skal du lave ind i den bilen her? Nej! Du skal ikke bare sidde her og fisse huslejen af. Ej. Jeg må altså godt sidde ind i den bilen her, fordi jeg har kørekort. Du skal ikke gøre det der! Hvad? Sidder hun altså og siger sådan der. Det er min gamle bilen, det her. Er det hende, der spørger? Ja! Hun siger altså, det er hende, der sidder ind i den bil her. Det er mærkeligt. Det er en brugt bil. Værsgo, så har du den. Det er slet ikke noget med ghosts. Nej, det er da bare fordi, det er en gammel brugt bil, du skal tage til din mekanik. Nå, det, ja. Det er da ked af at høre. Ved du, hvad jeg sidder og fornemmer lige nu? Jeg sidder altså lige og fornemmer, at jeg har glemt mit buskort. Nå. Ja. Var det måske ikke sådan, så jeg lige kunne få lov til at køre mig og Rolf hjem? Vi skal bare ned til Slagelse, du ved godt, sådan der, ikke? Det kan vi godt. Ja,